Jamen, hygge halløj sovs, og i dag, der skal jeg simpelthen lave en Raider Setup video med her. Jeg ved ikke, om I kan se, at vi har taget Pille med her i stedet for Saurus, fordi Saurus er en kat, og katte, de kommer og går, som de vil. Så hej Pille. Hej. Så jeg tænker, der er ikke kommet så utrolig mange billeder igen. Det er fint nok, fordi så bliver videoen ikke alt for lang. Så vi har, jeg tror, 23 slides med cirka 15-20 forskellige mennesker, så vi rater det fra, hvordan jeg plejer, 1-10 eller sådan noget, vi plejer at gøre, så... Kanin, han var simpelthen den første, der sendte her. Meget smukt, tror jeg. Og der er gifler selv. Ja, giflerne tæller op, og så er der også chips i baggrunden. Det tæller sådan set lidt også op. Men det er bare den der mousepad der. Den. Ja, for det jeg har lige nogensinde set, tror jeg, at der er en, der har sådan en tastatur under bordet, men det er et eller andet sted... Jo, min farmor havde det, kan jeg huske. Ja, okay, men et eller andet sted, så måske... Ja, der sagde, det er næsten okay, for så har du meget plads på dit bord, I guess. Det ved jeg ikke. Der er jo nok på bordet til... Ja, jeg ved ikke lige, hvad det er for en musimot, det der. Det er Fortnite, tror jeg. Nå, ja, okay, fedt. Altså, ja. Tastaturet, vil jeg sige, det er nok det, der tæller sådan mest op i min forstand. Jeg synes, det ser jo... Jeg aner ikke, hvad det er for tastatur. Jeg synes, det ser fint ud. Og så har musen så også udmærket. Headsetet, okay. Har jeg godt nok en ledning, det tæller ned. Skærmen, okay, den tæller faktisk væsentligt mere på tastaturet. Jeg aner ikke, hvad for nogle speks den har. Det ser okay ud. Meget, meget lille motherboard i forhold til kabinettet, så det ser lidt mærkeligt ud. Ja, computeren, den ser sådan lidt... Altså, udefra ser det jo fint ud, man kigger man ind igennem, man, og så sidder man lidt og tænker, what the fuck? Nej, det vil jeg ikke, jeg vil nok sige 6 eller sådan noget. Det er sådan standard, I guess, lidt mere. Ja, 5. Okay, fedt. Så har vi Cat Guy her. Han har en ret syg computer. Vi kan se, den har simpelthen en et 1050 Ti og sådan noget. Han har ikke engang pillet klistermærket ud. Det ligner sådan en basic skole, sådan nogle, de havde på min skole for. Ja, kontorcomputer. Det ligner sådan nogle computer, vi havde over på vores skole, før vi fik bærbar. Ja, det er en ret gammel bold. Så har han godt nok ind på min kanal, point for det, men skærmen ser sådan ret lort ud, det ligner næsten sådan noget 3-2-agtig aspect ratio. Tastaturet, okay, musen ser en lille smule skræk ud, så har han en næste headset, der hænger deroppe i ledning. Ja, skærmen den ser sådan lidt... Det er forfærdeligt. Nej, jeg vil sige... det skal jeg, hvis jeg kan ham her... Så, ham giver 5, fordi så giver vi Cat Guy 3. Jeg synes, skærmen, det ser sådan lidt... Måske 4, fordi headsetet er okay, selvom det er ledningen og... Det der ser det er det samme, som det er før. Computeren, det ligner også noget, der er sådan... Nå, så vi kommer til Østergaard, han har kun det her billede. Han har sådan en tryhard mikrofon. Han har meget tryhard. Hans spor ligner lort, though. Det ligner sådan noget, han har lavet i sløjt eller sådan noget. Og fedt tæppe. Nå ja, fedt tæppe. Sådan et tæppe, tror jeg også, jeg havde engang for, det ikke, 10 år siden. Og den der second skærm, det ser endnu værre ud end min second skærm. Det ser en del. Hvorfor har alle HyperX headsets? Det er bare sådan... Det har jeg også. Det er sådan, okay, det har en ledning, men sådan, det lyder okay, kvaliteten er fin. Sådan, det er ikke et dårligt headset, det er bare heller ikke sådan et, jeg selv gad at have. Tastaturet ser ud med, at der er en numpad, der tæller op, og hans mainskærm ser også frækt nok ud. Jeg tror, jeg vil sige, okay, det her det er til gengæld en 6'er. Måske, og han har også en mikrofon. Jeg kan ikke se hans mus, det er sådan en klam. En 6, hvorfor ikke? Tæt på 7, måske. 6. Ja, sygt nok. Så har vi dit setup, har du kun set et billede? Ja. Det er en 10'er, det der. Super fed baggrund. Jeg tror bare, at lade være med at rate den her, for ikke at gøre nogen sure. Og så videre, så har vi så Slav, jeg tror godt, han er det her, jeps. En bær, ja, og så tror jeg, han... Åh, det er sådan en tablet, han har her med min kanal. Fedt. Den ser forholdsvis fræk ud i stolen, når den passer med musemånden. Det kan jeg jo godt lide. Og så passer den også med MSI-logoet der. Det er MSI, ikke? Det tror jeg. Og endnu et, okay, hvis der er den næste, den første, der har et headset, der ikke er HyperX, så giver automatisk 10. Nej, jeg forstår, okay, til gengæld, har de fleste HyperX headset ikke et rødt mærke, sådan, det vil sådan passe sammen resten. Nå, det har ham her så ikke så meget. Det ved jeg ikke, det er sådan svært at bedømme, det ser hyggeligt nok ud. Altså, der går nok ikke nogen second skærm, og man behøver ikke et tastatur her. Det ser hyggeligt ud. Jeg vil sige også sådan cirka 6, eller sådan noget. Jeg kan ikke sige musen.
5,5. Så har vi så gummibold, jeg tror, han har det her billede. Jeg vil sige, fancy LED-lys og sådan, tror jeg, bord og sådan noget. HP-computer. Ja. Og keyboard. Så bordet er nok det, man kan sådan sige mest hurra for. Altså, okay, hans, den her skærm ser udmærket ud. Den der skærm, den ser værre ud af mit second skærm. Og det er sådan, altså, det døber det. Jeg vil hænge den der LED-ting om bagved. Ja, hvad kan man sige om headsetet? Det har en ledning. Jeg tror for en gang, jeg skulle lægge det HyperX. Det tror jeg ikke, det. Jeg kan ikke se det, men det tror jeg faktisk ikke. Nej, det er sådan lidt for rundt. Det der keyboard, der er sat på den rigtige led der. Det der keyboard, det står sådan cirka 90 grader forkert, hvis man spørger mig. Jamen, men det skal nok da være med at dømme ham for hårdt for. Jeg synes også, musemåden ligger omvendt, men det er så en anden sag. Altså, den der baggrund der, den har alle bare. Ja, den har man set et par gange før. Fuck, han har få sådan Discord halløjsager der, men jeg har bare sådan, jeg skal rulle 20 minutter ned, hvis jeg skal komme til bunden. Nå, men det vil jeg ikke, det ser udmærket. Jeg vil nok sige 7 faktisk, sådan der. Ja, jeg synes, jeg giver meget af den kategori. Skærmen tæller lidt ned, computeren tæller lidt ned, helt sættet tæller lidt ned, men hvor er det fedt. Og jeg giver 6,5. Det er bare den der LED, den sådan, ser lidt mærkelig ud. Jeg tror, det ser virkelig fedt ud i virkeligheden. Kamera gør det ikke så godt. Ja. Ham her, det er så nok det fedeste, hvis jeg husker rigtigt. Det er faktisk tryhard. Ja, det er ret tryhard, det her. Man kan sige, nu er jeg ikke selv så meget for gamingstol, men det ser da fancy ud. Og så det eneste, der tæller ned, jeg lige udenbart kan få øje på, bortset fra musen også ser en lille smule basic ud, men den er sikkert udmærket. Så men det er den her second skærm ude til venstre, det ligner lidt. Ja, det ser ikke så fancy ud. Og så kan vi ikke se hans headset, det er heller ikke så det svært at bedømme. Det er en tryhard mikrofon. Pænt tryhard også, den hænger i en arm, ikke sådan der. Det magter jeg ikke selv, jeg synes det er hyggeligt, den står på bordet. Det er selvfølgelig ikke så meget bordplads, han kan ikke lægge en skid på det. Men sådan, det er tryhard med 3 skærme, og 2 af dem så sådan. Og så kan man heller ikke se det der LED-lys der også. Nej. Man kan ikke se hans computer, man kan ikke se hans headset. Det, sådan, det gør det lidt svært at bedømme. Men lad os bare sige, i tilfælde af, at de er sådan ret fede og sådan noget der, så vil jeg nok sige 9, i tilfælde af, at det ligner noget basic lort, eller hvis headsetet har en ledning, så vil jeg nok sige 8, ikke? Så jeg mener, det er sådan et headset til sådan 20.000 kroner, der faktisk er rigtig godt, så det er fair nok, der har en ledning. Ja, 8, eller sådan noget. Ja, sygt nok. Tastaturet har det overhovedet. Ja, det har en numpad. En gang der lavede de altid tastaturer med makrokeys ude venstre side. Det var fucking dejligt, det gør det ikke mere. Så er der Thomas, hans setup er næsten ikke blevet lavet om sådan sidst, men var det så åbenbart lidt. Han har vist, han har kun et billede, når det gør, jeg kun tog et andet med. Han har 3 tastaturer, fordi hvorfor ikke? Og så har han et Arctis Pro Wireless, og det har jeg også. Og så en anden computer her, og så en anden skolefis, fordi hvorfor dog bruge den samme? Prøv at ligne i sådan en second skærm eller et eller andet. Eller noget. Ja, yeah, det er det ikke engang, det skrev til mig. Ej, tastaturet ser ret fedt ud. Headsettet er en sådan af de fedeste gaming headsets, du kan få. Musen ser ret fed ud. Skærmen ser sådan nogen lort ud. Og og computeren ser okay ud. Det er okay. Ja, han har godt nok kun én skærm. Hvis I, selvom skærmen trækker lidt ned, og det er sådan nok det, man først får øje på, så vil jeg nok sige 7, fordi det er sådan. Jeg synes faktisk, det er fedt. Sådan, yeah. De her 3 ting især, det sådan, trækker det pænt højt op. Og så har vi så golf. Golffold. Ja, men han roder næsten ligesom. Han roder faktisk mere end jeg gør. Jeg har næsten ikke noget rod på mit bord lige nu, i forhold til hvad jeg plejer. Og så har han. Fuck, er det en Red Bull på flaske, det der? Kunne det godt ligne? Godt, det vil jeg ikke lige lade. Det har jeg aldrig set før, det der. Nå, men så har han en slidt fodskammel, som han bruger til at holde sin controller. Og ja, bordet der, og så TV'et ser sådan, ja, så er han en, jeg ved ikke om det der, det er en Xbox One, det tror jeg det er. Jo, det er det vist. Ja, ja, det er svært at bedømme sådan, det ved konsol set også, fordi det består basically af 2 ting, din konsol og dit TV, og konsolen er der allerede, så det kan da kun TV'et, man kan dømme efter. Jeg vil sige, det der sådan trækker lidt ned, det er måske alt det der råd der. Jamen, det er en del af at være gamer. Sige, gamerscoren her, bortset fra at det ikke er så gamer, en konsol kun, der skal man også gerne have en PC. Men så, den er ret høj. Men sådan, yeah, ja, altså, det, der er jo ikke så meget ved det der setup, du bare trækker den en femmer.
Ja, altså jeg vil sige, ja, sikkert. Jeg synes, det er svært at bedømme. Det er sikkert det samme. Ja, ja. Videre, Russia, det er sådan lidt med en tryhardet inde her. Godt nok har han en, sådan en, er det nok en god idé? Godt nok har han sådan nogle kovertråd her med stof rundt om, der stikker fra hans headset sådan hele vejen ned til sin computer. Det er lidt træls. Men han har tryhard ret. Jeg ved ikke, om det er tryhard. Men det ser fancy ud. Og en god second skærm. Ja, begge hans skærme ser ret tryhard ud. De ser faktisk ret fede ud. Det ligner næsten min. Hvad for et headset er det? Jeg ved ikke, hvad headsetet er. Det der mærke der, jeg kan ikke rigtig kende det. Nej, det kan jeg ikke. Og så har han en mus, der er sådan semi-basic okay-agtig. Det vil jeg ikke. Jeg vil nok sige... Jeg vil nok faktisk sige 8. Jeg synes, det er fedt nok. Jeg synes, det skærmene er dejligt. 7,5. Ja, godt nok. En ting, der også trækker ned, det er, at der ikke er en skid bordplads, man så kunne lægge altid lort. Det er også en meget vigtig point. Det er fint, man holder det clean, hvad man skal have muligheden for det. Det er ligesom, at... Ej, nu skulle jeg tage fucked up jokes. Vi går videre. Sylle har han kun 1, han har kun 1. Og... Det er ikke en skærm med sygt sweat eller noget. Ja, er det et kamera, eller det tror jeg, det er. Ja, det er selvfølgelig også fint. Og så... Der var ikke en skid bordplads. Nej, det er der heller ikke. Kun lige lidt her. Computeren ser sådan ret gammel ud-agtig. Og så har han ledning her, så jeg aner ikke, hvad det er for et. Fuck, det krøller meget, den her ledning der. Det der havde mest med ledning her til, tror jeg. Ej, ja, det vil jeg ikke. Jeg vil nok sige en 6-7 stykker, 7 måske, 6-7, ja. 6. Jeg synes nok, du kan bare altid en lavere end mig. Nå. Og så Max, det tror jeg faktisk er den næste sidste, vi har allerede, vi har også optaget noget tid. Så har vi, det er den der nye Blue eller noget Nano Yeti halløj mikrofon. Og så en, man siger, han er ikke en skid bordplads, vel, men sådan, så har han hylder. En ting, som jeg fucking hader, ikke? Det er sådan nogle... Nå nej, det er ikke engang et... Okay, det er ikke engang et doggy mini-tast, det tror jeg, det var et øjeblik. Det kan godt være... Okay, der er ikke nogen numpad på, men det er et lille... Det er piltaster, så det er fint. Så kan man spille Tetris, man har ikke brug for mere. Men jeg er sådan en stod, der godt kan lide numpad, der bruger det hele tiden. Ja, same. Men jeg kunne godt leve uden, men jeg vil hellere have den, end ikke have den. Ja, det er tykt, det er den der. Computeren er lidt sådan... Der synes, der mangler det der. Det er der ikke sådan tre, der har haft den computer? Jo, det tror jeg. Eller sådan det der. Og så vil jeg gætte på det sådan noget Arctis 5, eller jeg aner det ikke. Men, ja. Yeah. Måske 3, for det ligger lidt i. Det kan jeg faktisk ikke huske. Ej, det vil jeg ikke. Jeg vil nok sige sådan... 5. Ja. Det er bare alle, der får så det. Så det her gav jeg 6, ikke? Så skal det have 5, fordi sådan, selvom man har en mikrofon, så en second skærm. Den er også much needed. Ja. Så har vi The Alpha, der har en meget close-up shot af sådan noget. Det her, det tror jeg så er Arctis 5. Så har jeg meget close-up af sin computer, som egentlig... Jeg ja, det er sådan nogle lidt mere stille og roligt væskekøler, men det ser fancy ud. Der er RGB i, så plus for det, tror jeg. Okay, og så har han... Min yndlingsting med det her setup, det er, at han faktisk bruger en sok. Jeg er ret sikker på, at det er den helt almindelige sok, som popfilter, men... Det er kreativt, jo. Ja, det... Godt nok har mikrofonen et indbygget popfilter, og den skal egentlig også finde den anden vej, for og den skal lyde godt, men det er så, jeg har den samme mikrofon, så det er fedt. Samme farve end der, fordi den er udsolgt i sort. Nå. Men skærmene ser fede ud. De ser faktisk ret godt ud, så jeg tror, det er et webcam, eller så er det bare en skive pap, han har hængende der. Tror det er et webcam. Ja. Hvad er det, du skal råde ud til venstre? Det aner jeg virkelig ikke. Nå, men så har han et udmærket tastatur, en udmærket mus. 7,5, eller sådan noget. Nu skal jeg lige se. Jeg tror næsten, jeg vil give det 9, faktisk, fordi jeg ved ikke rigtig, hvad der er ikke. Okay, 8 måske, fordi her tællet er lidt kras, men det er okay, det er bare ledning i, okay? Ej, jeg vil sige 8 så. Fordi det er ret fedt. Ja. Sådan. 7,5. Ja, og så kreativ løsning til mikrofon. Så er der Lurepak, og det er vist den sidste, er det, ikke? Nej, der er faktisk flere lige nu. Okay, Lurepak, han har et... Det er okay, tastatur, okay, mus.
fedt på det der. Hvor kigger han hen? Han bruger Microsoft Edge. Det er faktisk lige minus point. Nej. Ja, det har du ret i. Det er sådan ret split up. Sådan, man kan ikke rigtig se. Heller. Det går ud fra dens main skærm. Og så flexer han lige de der penge. Jeg ved ikke, det ligner ikke kroner, det ligner euro eller et eller andet. Jeg kan godt lide, at han har en GTA-baggrund på sin computer. Og så har han jo, det her, det er hans computer. Den computer. Ja. Det er lidt gammel. Ligner lidt noget fra 2010, men. Okay, så kan jeg. Der er to skærme, og den ene skærm ser god ud, så jeg tror 5-6 stykker. Jens. Han har et Razer headset, kan jeg se. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Den der skærm trækker lidt ned. Det er sådan altid ærgerligt, når man har et fedt setup. Okay, det siger jeg så med den her lorte skærm, jeg sætter som second skærm, ikke? Så det. Nå, okay. Noget jeg har mærket, at der ikke nogen har haft lys i mysebåden endnu. Det der. Altså. Det, for mig så svarer det der, ikke? Så svarer, hvis man bruger sådan en tastatur, det vil cirka have samme funktionalitet, som hvis du bruger, I don't know, en iPhone 5 eller et eller andet. Altså, du kan ikke bruge det til særlig meget, sådan der. Lord. Nej. Men han har faktisk et godt tastatur deroppe, kan jeg sige. Jeg forstår ikke dog i tastatur. Hvis folk kan lide dem, så skal I være velkommen. Han har endnu et HyperX headset. Han har en tried mikrofon. Vi kan se det lidt bedre her. Ja, og de ser faktisk. Okay, den her ser måske ikke så fed, men de der to ser rimelig gode ud. Sådan. Computeren, det ligner noget, man har lavet i sløjt, og så puttet noget. Nej. Nu. Ja. Ej, jeg vil sige i hvert fald 7. Måske også en 8. Ja, det, jeg synes, det er fedt. 8. Det der trækker lidt ned. Tæt trækker lidt ned. Den der. 7. Ja. Okay, sygt nok. Det var faktisk den sidste. Så. Vi glemte lige noget meget vigtigt her, åbenbart, så Noras setup, det skal også lige med her, så Nora han sidder godt nok også sæt i kortet. Hey. Men, det er meget ja. På computer. Jeg vil lige sige, hvis man endelig skal have en Tesla som baggrund, så er det godt, den er rød, og den der skærm ser sådan okay ud, og så headsetet kan jeg ikke rigtig se. Det kan jo blive næste billede. Ja. Faktisk meget tryhard mikrofoner. Ja, computeren ser fræk. Minimalistisk. Ja, det computeren der trækker der højst op. Ej, det, jeg vil nok sige en 7-8 stykker. Det er næste billede for saten, Hoppe. Nå ja. Og det er trådløst headset, så vil jeg kan se, det trækker det er også HyperX. Ja, det trækker sådan noget. Ej, trådløst, ja det er det. Ja. Det er sådan, er det ikke? Åh, det er ret frækt. Så sådan noget. Jeg vil nok sige 8. Måske. Ja, 8, fordi den der ser en lille smule græs. 8. Ja. Ja, sygt nok. Så, du skal også lige rate mit setup. Jeg kan ikke se nogen moves. Tastaturet er udmærket. Computeren ligner noget, som man kunne have med i skolen. Det er baggrunden, der giver plus, jo. Altså, ja. Ham altså, der, når man har sådan en baggrund af Søren Brostrøm, så kan man spille Red Dead Redemption med ultra graphics. Ja. Ja, helt sikkert. Ej, jeg synes, den er ret fræk. Altså, jeg kan ikke se en skid af, hvis det kun er de der sat game på, ikke? Så jeg håber, du har en mus et eller andet sted. Ej, jeg bruger mousepad. Det er kun noobs, der bruger sådan en mus. Seje mennesker, de bruger en mousepad. Så gad jeg godt sige, at vi har spillet CSGO sammen, egentlig. Jamen, det er jo derfor, jeg er sådan en topfrækker i CS. Jeg håber, du har en mus. Nej, det har jeg ikke. Det har du ikke. Har du ikke en mus? Nej, det har jeg ikke. Det er kun noobs, der bruger sådan noget. Altså, hvis man gerne vil være global elite i CS, så skal man bruge trackpad. Jeg har en idé, om du fucker med mig lige nu. Nå, men. Nej, det gør jeg ikke. Det er 100% rigtigt, det jeg fortæller dig. Ja, helt sikkert. Jamen, hvis der ikke er nogen mus, så ser vi 3, gør vi ikke? Nej, det er en tur, så jeg lidt op. Det er en 12. Helt sikkert, helt sikkert. Men jeg tror, hvis smutter nu, så I må hygge jer, ellers der kan se, at Nora har skrevet også, men ellers der ser vi hi-hi, og sådan det, og det kan I ikke finde os i.